Godt. Velkommen til den her video, som skal introducere lidt til, hvordan uledes I får installeret softwaren, I skal bruge i vores MakerLab, og hvordan I betjener den. I første omgang, så gå ind på vores hjemmeside, ase.au.dk. Herinde af, der kan I gå ind på Om Ingeniørskolen, klikke ned på Laboratorier og Værksteder, klikke ned på Katrinevjær, og klikke ned på MakerLab. Herinde står der en helt generel liste af ting. Dernede af, der er, hvordan I kan kontakte vores MakerLab-piloter. Der er, hvordan I får adgang til laboratoriet. Det er I blandt andet igennem det her video. Og så er der mulighed for at booke printere. Men det, vi i første omgang skal have gjort, det er at finde ud af, hvordan vi betjener kurer. Så hvis I går ind og klikker på slicing i kurer, så kommer I ind på undersiden, der omhandler alt det her. Og det er den, vi i første omgang gennemgår i den her video. Så hvis I starter med at klikke på Ultimaker-linket, så kommer I ind på Ultimakers hjemmeside. Det er dem, der laver Cura-softwaren. Den skal vi downloade, og den nye version ligger altid her. Download for free. Vi siger download og siger, whatever, jeg vil få den uden at dele informationen, så bliver vi ikke spurgt 117 andre ting. Og vi siger download og kører. Vi siger ja til at installere. Og så er det altså bare næste, acceptere, næste, og som default står tingene fint her, så vi trykker på installere, og så går den ellers gang med installere. Og I trykker på installere her, og så er vi færdige og trykker afslut, og så starter den automatisk kurer op. Vi lige giver den tilladelse til at få adgang til netværket, og så begynder vi at være der. Yes. Det første, vi skal have gjort, og som den også selv går ind på, det er, at I skal tilføje en printer. I det her tilfælde, så skal I ned under Custom FDM printer, og så kan I hernede at skrive, hvad I har lyst til, for eksempel ASE P3. Add printer, så kommer I ind på den her hjemmeside. På den, der skal vi lige ind og ændre indstillingerne til vores maskine. Den nemmeste måde at finde ud af, hvad I skal sætte dem til, det er at gå tilbage på, browseren. På siden fra før, så har jeg lagt et par billeder ind her, hvor I kan se, hvad de skal sættes til. Vi går ind på hjemmesiden der og ser, hvad de skal sættes til. Så 190 i bredden, 192 i y og 195 i z. Den er rektangulær, den er god nok. Det har en heatbed, og så skal vi lige herover kigge. Så 0 og 0 og 192 og 195 og 20 og en extruder. Det er fint. Det skal være Marlin, og det er rigtig fint. Så er der lige G-koderne. Der er lavet et par links herinde på hjemmesiden, hvor I bare lige kan kopiere, hvad der står herind. Så hvis I starter med at kopiere start, så går vi ind i start G-kode og paster den. Og tilsvarende end G-koden, den kopierer jeg også bare her og paster ind. Sådan der. Så er vi færdige med at installere selve printeren, så vi prøver finish. Og så er vi klar til at begynde at lege lidt med kurer. Jeg prøver lige at maksimere den en gang. Så skal vi lige en tur tilbage på hjemmesiden, hvor vi havde alle indstillingerne som før. Inden på den, der ligger der en, der hedder printfiler, og herinde ligger der en, der hedder acecarabiner.zip. Den klikker I på og åbner de her filer og pakker dem ud et eller andet sted, hvor I nu har lyst til. Sådan. Så ligger der de her to STL-filer. Dem skal vi bruge lige om 2 sekunder. Så vi går ind i kurer. Siger åben, og finder de to STL-filer, lige gemte. I kan holde shift ned og markere dem, og trykker åben. Og så henter den det her, som egentlig er en karabinhage med fjedervirkning, som er jeres første printjob. Det skal I over printe i lab, når I kommer hen til selve duelighedsprøven lidt senere. Se, den lægger mig selv ind på heatbedden. Den har så fået de her indstillinger, som I angiver lige før, altså de her 190 i X og Y og i Z, så det er kassen, der viser Z-retningen, og har lagt dem her ind. Hvis jeg gerne vil rotere lidt rundt på viewet og se, hvordan det ser ud, så kan jeg højreklikke på
musen og rotere lidt rundt. Hvis jeg bare gerne vil flytte min view, så kan jeg holde shift nede og dreje rundt. Eller hvis jeg gerne vil flytte på mine ting hernede efter, hvis jeg lige zoomer, så er det med midterste musetast. Og hvis jeg holder midterste musetast nede, så kan I køre lidt rundt med den også. Hvis jeg gerne vil, flytte rundt på mine ting hernede efter, så er der nogle ikoner her. Der skal jeg lige vælge objekt først, så jeg kan vælge den her. Og så kan I se, som default, så står den her til at have nogle offsets hernede efter. Men jeg kan egentlig flytte gå ind og stille på den her og sige, nej, du skal rykke den i 0, skal du. Du skal ligge i plus 20, eller hvad delen jeg nu har lyst til der, hvis jeg gerne vil det. Jeg kan også gå ned og skalere det og sige, hej, du skal være større eller mindre, og sagt, den her den skal være 200 mm. Det bliver meget stor, og også i øvrigt skraveret som en indikation på, at det kan godt være, at du gerne vil printe det her, men det er der ikke plads til. Vi kan også gå over og angive det i procent, så vi går bare ind og siger 100% i det her tilfælde. Tilsvarende så kan jeg begynde at rotere tingene herinde af. Det er faktisk primært den, man engang imellem skal bruge, fordi når man går ind på Thingiverse, som er det store sted, hvor man kan downloade ting, så er det ikke altid, de får lagt tingene helt hensigtsmæssigt. Så der skal man lige ind og rotere lidt en gang imellem. I kan enten, som før, bare begynde at trække i selve de her håndtag, eller I kan gå op og klikke heroppe af, så kan I få lidt andre indstillinger. I kan blandt andet få den her lay flat. Den betyder egentlig bare, at man får lagt objektet ned på selve heatbedden. Lad os lave en move her, og så kan jeg også lige, i stedet for at jeg gerne angive det, så kan jeg trække den rundt. Eller hvis jeg gerne vil låse den til en retning, så kan jeg begynde at trække i selve pilene. Tilsvarende så kan jeg selvfølgelig også tage fat i den her over og begynde at flytte den lidt nærmere på min anden fil. Lad os sige, at jeg vil prøve at minimere, hvor meget den skal dreje. Jamen, så kan jeg tage fat her og så sige, at vi prøver lige at rotere dig her 90 grader. Og så kan vi lige flytte rundt på den bagefter. Sådan der. Så har vi fået lagt tingene, så at nu skal printhovedet ikke bevæge sig særlig meget, når den skal ind og printe den her fil. Som I ser det nu her, så får I den her farveangivelse, som egentlig bare siger, her er materialer, her er ikke materialer. Den grå skraverede farve herinde af, det er bare simpelthen det, den reserverer til det her objekt. Hvis jeg gerne vil få noget lidt mere viden om, hvordan kommer det egentlig til at se ud, når jeg begynder at printe det her, så skal I heroppe af, hvor I kan se, nu her står den på Solid View. Det er det view, I har her, hvor I bare ser materiale. Men hvis I lige klikker på den og siger, at jeg vil gerne se Layer View, så får I faktisk at se, hvordan har jeg tænkt mig at printe det her. Hvis vi lige trykker rundt og zoomer lidt ind på, kanten af den her, så kan I begynde at se, at der er en masse små lag deroppe efter. Så hvis I lige tager fat i laghøjden her, så kan I begynde at scrolle ned igennem jeres printfil og begynde at se, hvordan jeres 3D-printer har tænkt sig at angribe det her printobjekt. Der kan I se forskellige ting. I kan se, der er sådan noget underligt krydsværk inde i midten, og I kan se, der kommer sådan nogle kanter på hernede af. Alt det her, det er, hvordan 3D-printere, de angriber sådan et solidt objekt som det der. Fordi når I printer, så bliver det ikke lavet til solider. Det bliver ikke printet fuldstændig homogent plastik over det hele. For det første tager det meget lang tid, og for det andet, så giver det nogle problemer i forhold til, at den plastik, I skubber ud, den vil støde ind i de andre lag. Så hvis I printer med 100% indfyld, som det kaldes, det vil sige, det I kommer ind i printeren, jamen så begynder den ikke at få plads til det, den egentlig spytter ud, og så ryger problemer. Så man har altid luft, man printer med. Ud mod kanten, ud mod de ting, som brugeren ser, der er så til gengæld fuldt optrukken. Og det er så det, man kalder shells, som er heroppe af. Så I kan se shell derpå her. I kan også fjerne det, så får vi kun at se indfældet. Og rundt langs kanterne. Det går vi ind og indstiller, det får I at se i næste video, hvordan og ledes man gør det. Det andet, I kan se på det her print, det er jo så, at herude langs kanten, der er nogle underlige cirkler. Det her, det er det, man kalder brim. Det betyder egentlig, ligesom skyggen på en cowboyhat, at den øger den nederste lags udbredning. Og det betyder egentlig bare, at vi får en meget, meget, meget større kontaktflade ned med vores billplate, som gør, at tingene sidder bedre fast. Det er, nogle gange skal man bruge det, nogle gange skal man ikke. Det kommer fuldstændig an på, hvad det er, I printer. Så hvis vi ser på det her objekt her,
så har den ikke en særlig stor kontaktflade ned mod heatbedden, og derfor er der en risiko for, at det her objekt, det ikke kommer til at sidde ordentligt fast, fordi det er faktisk nogle meget smølle, tynde strukturer, der egentlig ligger ned på selve byggepladen. Så for at øge dens kontaktflade, jamen, så har Kura som default sat den her brim på, hvor I kører nogle ekstra outlines rundt langs med kanten, der bare gør den for en bedre kontaktflade, og dermed ikke går af. Det skal man så skære af til sidst, men det betyder, at printet det sidder fast, ellers er der en risiko for, at når I begynder at printe den her, jamen, så begynder det at løsne sig, og så begynder den egentlig bare at flyttes med, når printhovedet det bevæger sig rundt, og så får I grimme sager ud af printeren. Så det er en god idé at have en brim på, når det er små smalle ting som det der. Den her nede har en lidt større kontaktoverflade, den ville som default nok egentlig ikke have behov for en brim, men det skader ikke at have den på, så det er også, det er også fint. Derimod, hvis det er en stor, fed Raspberry Pi-kasse eller noget andet på flere centimeter i omkreds, med en kæmpe stor kontaktflade, så er der absolut ingen grund til at øge kontaktfladen. Så er det rigeligt. Det er en og alene det, som det gør. Så det er den her build plate adhesion. I kan også se, hvis jeg lige fjerner den, så vil de her to cowboyskygger eller brims, som jeg snakkede om før, forsvinde. Og så har vi altså kun direkte, hvad der nogle gange er i kontakt med printpladen til at printe med.